Vi har verber, som der altid bliver efterfulgt af ingen form, og der er der nogle af de vigtigste ord, som er avoid, cannot help, enjoy, finish, give up og mind. Og så er der nogle mindre vigtige ord. Consider, deny, escape, fancy, keep on, leave off, put off, risk og stand. Og så har vi nogle fejlsætninger, der kan vise, hvordan man kan bruge det her. Og for eksempel så kan vi sige sætningen, der hedder He avoided to mention it to his parents. Den er forkert, fordi avoided altid skal have ingen form efter sig. Det vil altså sige, at to mention skal ændres til mentioning, så den kommer til at hedde He avoided mentioning it to his parents. Og så er der en sætning, der hedder I don't mind to ask him, og det er det samme, da mind også skal have en verbe i ingen form efter sig, så den bliver ændret til I don't mind asking him. Og så har vi den sidste fejlsætning, der hedder They couldn't help to giggle, hvor igen cannot help skal have et verbum i ingen form efter sig, så den kommer til at hedde They couldn't help giggling. Og så har vi lige skrevet en måde ned, man kan skrive det ned på. Der er en fejl i ingen form. Nogle verber kan kun følges af ingen form, da overstående verber hører under disse. Skal et efterfølgende verbum ændres til ingen form.